Velkommen til den her video. I dag der er vi taget ud med gutterne og gutinderne fra 60 Lures. Og 60 Lures det er jo et nyt brand, som vi har fået ind på webshoppen. Og jeg må sige, at vi har fisket rigtig meget med avnene, og vi har fanget enormt mange fisk på dem. Så vi er blevet sådan rimelig meget fan. Så vi alle sammen snakket om, at i dag, der skal vi simpelthen bare alle tage ud sådan en helt hyggelig dag her slut september, start oktober, og se om vi kan fange nogle havørreder. Så har vi jo gutterne med. Vi har Thomas, vi har Niklas, og vi har Rebecca med. Og så tænker jeg, så skal vi snakke lidt med de forskellige. Høre der sådan visioner om avnene. Hvad er 60 Lures egentlig? Og ja, så skal vi fange nogle havørreder. Det kribler i hvert fald rigtig, rigtig meget på mig. Vi har også Anders, der står bag kameraet. Så vi er 5 personer, så må ikke vi fanger bare en lille bitte havørred. Det håber jeg i hvert fald. Så jeg håber, du vil følge med igennem hele filmen. Og så kryds fingre, for vi fanger noget. Hey, vi er holdet bag Team 60 Lures. Og vi er ude at fiske i dag og håber på at få nogle gode havørreder. Thomas og Rebecca, partner in crimes. Vi kører fisk så godt. Vi skal bare ud og fange nogle fisk. Ja. Rebecca hun har hoppet med på linjen og håber på, at vi kan lave nogle fede ting og komme godt i gang. Ja. I er helt nye på markedet, og det er fedt at være med i produktionen af jeres blink. Og jeg har selv, når jeg får lov til at være med helt fra starten af, har jeg fået lov til at ligesom have mit input i, hvad jeg synes, der skal være forbedringer og ændringer på blinkene. Og det er fedt at være med. Det kan altså noget, og som Rebecca siger, vi synes, det er super fedt at have nogle passionerede mennesker omkring det her projekt, der kommer med noget rigtig godt feedback, som vi kan indarbejde i vores produktion og udvikling af de forskellige avn. Nu det her, det er jo kun den spæde start, og vi har jo en masse spændende nyheder i støbeskeen. Vi er lige kommet ned til pladsen nu her, og allerede nu, så kunne man bare høre gutterne, de sagde, der er fisk derude. Og Rebecca, hun er allerede gået i gang. Niklas havde det første, og nu står Thomas også og jeg skal til at kaste. Og altså, det er jo på trods af, at det er så fladt vand, som det er lige nu. Det fede ved det er, at vi kan se fiskene. Typisk her i september, så kan man altså også se, at de går lidt i overfladen og gnaffer nogle små ting derude. Så håbet, det er højt, og troen på det i dag, den er der i hvert fald også. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang. Og så må vi sgu se, hvad dagen den bringer. Nu er vi jo kommet ned til vandet, og vi har gået et lille stykke hen langs med kysten. Hen til et sted, hvor vi ved, at der er en god varieret bund herude. Der er lidt tangplanter, der er lidt sand, der er en lille smule muslinger. Der kommer nogle muslingrev længere hernede af, mere stenet bund. Der kommer nogle badekar ind ad kysten. Så det her, det er en plads, der virkelig burde holde fisk i dag. Sådan. What? Ej, antiklimaks. Forstår hun bare der? Der er fandme fisk. Ja, det var eddermame godt udløb, det der. Ja, det er flot, Rebecca. Ja, tak. Nej! Ja. For satan, det var fisk. Satans, mand. Den var lige hen og slå et par gange først. Så den. Lige på spændstop, mand. Sådan! På en lille fede. En røg der, ja. De fisk der, de leger godt nok med os lige nu. Jeg skulle lige til at sige, at heroppe, hvor vi lige har stået, der har vi lige set fisk ude. Så Rebecca, hun er desværre klud, så hun var lidt sat ud af spillet. Så kastede både Thomas og jeg, og mærkede ikke noget lige indtil jeg lige havde en lille en, der lige slog til. Og så var der altså noget, der var fast fisk bagefter. Men den røg så desværre af. Og nu står Niklas så dernede og fisker, og han har altså også lige haft fisk på. Så noget kunne tyde på, at selvom det er så stille lige nu, så er der altså fisk inde. Men de er svære, så nu ved jeg ikke med Niklas, men min tog i hvert fald på spindstoppet. Så jeg tænker bare, nu fisker vi simpelthen bare videre opad. Og nu er Thomas sgu bund. Det er godt, Thomas. Og så håber vi selvfølgelig på, at der kommer fisk opad. Ja tak. Der var den. Ja. Jeg tror ikke, den er kæmpe. Men den er større end din Tobias, Thomas. Okay, den er sød. Okay, den var meget mindre, end jeg lige regnede med. Skal vi lige lægge ned i her? Ja, lad os da lige få den i nettet. Det der, hvis det er den eneste fisk i dag, Anders, så... Ja, jo.
fin lille fisk. Den kommer selvfølgelig ud igen, så den lige kan vokse sig bare lige sådan lidt større. Fisk op der. Så. Der var noget, der jagede derude. Så, der var efter. Jeg synes godt nok, det lignede, at der var en bølge efter der. Så, var den der. Yes. Så er Thomas fisk. De var derude. Fedt, mand. Vi spottede lige nogle fisk, der var ude at jage. Der var i hvert fald noget. En lille sød basse. Upti. Og sted var den. Vi er kommet over på en anden side her, hvor der er lidt mere gang i vandet. Der er lidt mere vind, og der er lidt flere bølger. Både Thomas og Søren har begge fået fisk. Og jeg tror måske også, der er fisk derovre igen. Så det bliver en god dag alligevel. Der sker lidt mere, end hvad vi havde forventet. Vi har sådan en lille stime åbenbart, der er kommet ind foran os. Og der ved vi jo godt alle sammen, at selvom der kan være nogle små, så kan der altså også være nogle pæne imellem. Det gik hurtigt. Jamen, den havde det fint, tydeligvis. Det er mega fedt, at vi har fået en god start på dagen i hvert fald. Det startede lidt svært ud. Vi havde noget helt fladt vand og havde nogle enkelte følger. Søren mistede fisk, Niklas mistede fisk. Men nu er vi kommet godt i gang, og vi har fundet fisken herude. Og jeg går egentlig med Shooting Star lige nu i sådan en brun sort farve her. Men Thomas han går altså med stikpillen. Og vi fik jo også en Tobies på land lige før. Og jeg kan godt overveje, at man skulle prøve at skifte over til noget Tobies-imitation. Da det umiddelbart virker som om, at det er det, der skal til lige nu. Men jeg giver det lige et par ekstra kast med Shooting Star her, og så er det ellers over til noget Tobies-imitation. Fordi det tror jeg i hvert fald godt kunne gøre udslaget senere. Ja, de kan virkelig være overalt her. Sådan! Rebecca for satan! Nej! Er det? Og der er ikke engang tang på nu. Ej, første kast, mand. Det, der sker lige nu, det er, at Rebecca, hun havde lige fået fisk på. Vi er lige kommet hen til det nye sted her. Og altså første kast, Rebecca, hun flexer. Og så mister hun den så desværre. Det er, hvad der sker. Og så lige efter, så er hun fandme også ved at slå mig ned med sit blink. Så jeg tænker da, at det hjælper lidt, at vi kom herom i hvert fald. Der er lidt dybere vand, som Rebecca forklarede tidligere. Og altså, det er bare et spørgsmål om tid, for der er en mere, der er klar på. Så skal du bare lige få den på land, Rebecca. Godt. Fisk! Der var der en. Det er en lille spirvip. Ja. Det er simpelthen helt ude i kastet, så sagde det dunk. Og den kommer her. Den er ikke stor. Nej, men den kommer her. Ja, men det er sjovt. De har den her størrelse i dag. Det er noget 35 cm. Men det værste er, det er bare, at Rebecca hun smed en fisk, der var noget bedre end den her. Lige for 5 minutter siden, skal I se her. Så det er jo et lille plaster på såret. Nej, det kan ikke engang gøre det, fordi det var hammerærgerligt. Men sådan en fin lille basse her. Svømmer afsted. Men pladsskifte, det er i hvert fald givet godt indtil videre. Sådan. Yes. Fedt. Fedt. Det er så stærkt. Ej. Ja, skal vi ikke... Nej, der røg den. Nå, men fedt, Rebecca. Der var fisk derude i hvert fald. Jamen så, den tæller. Den kunne vi have nettet. Ja, den kunne vi. Og det er stærkt, du bare lige går ned imellem os, ikke? Og så bare lige siger, her, der er den. Nu har vi fisket i, jeg tror, 2-3 timer eller sådan noget. Og det er ikke fordi, vi sådan har væltet os i fisk overhovedet. Da vi startede derhenne, der var det lidt fisk. Vi fik faktisk alligevel til næsten alle sammen fisk. Vi mærkede i hvert fald næsten alle sammen noget, og vi så fisk. Så gik vi op, så mistede du en fisk. Ja. Hvilket jeg egentlig tror var en ret pæn fisk. Det tror jeg også. Bare lige på 30 lidt. Ja, men og så siden da, så har vi faktisk ikke mærket noget som helst. Så vi har også snakket lidt om, at nu har vi gået 5 mand på 2-3 kilometer. Ja. Eller sådan noget, og vi ikke mærket en skid. Nej. Altså, jeg fik en fisk lige herhenne, men det var nok også det eneste, der skete sådan lige. Men det var ikke fordi, at det var... Altså, det var en sardin. Ja. Men du fik den, det tæller i hvert fald. Ja, næsten. Spørgsmålet er, om vi skal
op og få noget mad. Ja. Fordi du har sagt, du er sulten i hvert fald. Jamen, jeg er altid sulten. Ja. Og så tror jeg egentlig bare, vi skal videre. Ja. Finde noget nyt vand eller sådan noget. Ja. Men hvilken farve var det, du kørte med? Jeg har kørt med sådan en lidt orange og hvid farve her. Ja. Og den har virket ret godt. I hvert fald hernede, der er vi kommet ned i et lidt mere grumset vand. Ja. For der var det som om, den jeg fiskede med den her JF til bis, at det var ikke... det duede overhovedet ikke, jeg ikke mærke en skid. Der er det kun dig, der har fået, og Anders, der er gået med lidt mere kras. Ja. Så nu må vi se på den nye plads, hvordan det spiller Ja. med farverne, og så skal vi have en fisk. Skal vi komme afsted? Ja. Fedt. Har en fisk på? God fisk. Jeg så lige sort vende over i overfladen. Så tænker jeg først, kan jeg vide, om der er noget tang, der lå derovre. Kaster det over igen. Og ser bare, at det kommer op igen. Så får jeg en lille, fin, flot fisk. Skal vi have net på, eller? Ja, det er lige før. Den er fin, mand. Og ja, det var bare det, man ville. Og så er der klar med nettet. Ja, tak. Sådan, Niklas. Yes. Hvor satan. Den er flot. Den er flot, den er super flot. Ja, den er super flot. Kæft, den er fin, mand. Super fin. Ej, hvor dejligt. Efterårsmand. Og så på en blå. Så på en blå. Jeg koster mig lidt, inden jeg tog over. Jeg skal snyde lidt. Nyder, mand. Hvad er det for noget? Ja, undskyld. Der render vi andre rundt med vores almindelige farver, og så kommer du der. Ja, der er kun én. Du må godt få den, når vi er færdige. Den er fin. Den er super fin. Den er fin. Jeg vil lige have et hurtigt kig på den. Sådan en rigtig efterårsfarver, ikke? God stand. Og en flot handfisk, der bare skal ud og lave noget mere. Lad os få den retur. Bum. Fedt, mand. Sådan! Det er stærkt, det der, mand. Ja! Endelig! Endelig. Skulle vi videre til en anden plads? Skal vi nej, vi har lige snakket om pladsskifte. Vi har lige snakket, så tænker jeg, vi tager lige strækket, hvor der er sand. Ja, det tror jeg, det var ret godt. Vi bliver lige stående. Så var der lige... Jeg kan godt lide at gå på noget hårdt sandbund. Ja. Så lige tage et par skridt. Det er perfekt. Vi har gået og mokket rundt med sten. Vi skal have et par kast mere, så. Jeg har lige kommet ud, og vi gik på lidt blød sandbund. Vi kommer lige fra nogle rullende sten, og det er bare ikke min favorit. Jeg kan godt lide, når man lige kan gå og mærke bunden og mærke sand, tage nogle skridt, fiske af, og så tænker jeg sådan lidt, at det går relativt ud, og der er en pynt. Så kaster jeg til siden en gang. Så ser jeg sådan lidt sort. Så nogle gange kan man godt tænke, kan jeg vide, om det lige er en busk eller bølgen lige slår. Så får jeg kigge efter den næste bølge, når den går ned. Så er der ikke noget sort i vandet. Så kaster jeg lige et stille og roligt kast henover, og så hakker den bare til, som om der ikke var noget i morgen overhovedet. Vi vil gerne lige have lov til at fortælle lidt om den lille fede. Det er shooting star i 9 gram, vi snakker om, men vi synes bare, at den hedder bare den lille fede. Når man fisker den, så er det altså UL, det foregår på. Så det gælder altså sindssygt meget om at finde en stang, der passer. Og her er det så en gearflash fra Shimano, vi har valgt at gå med. Og så linen. Husk nu lige at gå ned i lintykkelse. Det der med 12 og 14, det duer ikke til sådan noget her. Du skal altså ned i 0,08 eller 0,6. Det skal ikke være linen, der vejer. Det skal være avnet. Men til gengæld så får du så et sæt, der passer sammen. Så kan du fyre den her ud på 25 meter, lige så let som ingenting, og du mærker alt. Har du fisk? Nej! Sådan! GoPro, mand. Der er fisk! Fuck, hvor vildt. Sådan. Den er kæmpe. Der var en masse ålinger også med. Sådan, men det er fisk, Rebecca, for satan. Jamen, du var sådan meget kølig. Det er en kæmpe. Det var sådan, der er fisk. Super. Hvor fedt. Jeg skal have den i nettet, bare lige for. Bare lige for at sige, at du har fanget den. Så har jeg fanget den næste. Ja, tak. Meget lille. Fedt nok. Meget, meget lille. Ej, det er stærkt det der. Så går du lige bagerst. Bagerst alle sammen har lige skiftet avn. Sæt den her på. Sådan. Boom. Den vil jeg gerne have. En lille vilde en. Sådan. Ud Yes. med den. Om så er de her da. For satan da. Jeg har lige sat den på første kast med den her. Og så sådan en brunlig farve. Ja, den sidder lige i nettet, men... Ja, de skal nok være her så. Ja, men hvis vi lige skal snakke lidt farver, så her i sommerhalvåret og hen mod efteråret, så det er primært de her farver, jeg bruger sådan lidt brun og naturtro farver. De grønne, de er også rigtig gode her i efteråret. Når det bliver lidt koldere, så går vi lidt over i de mere sådan skrappe farver. Og der har jeg sådan lige en stak mere med her, hvor man lige kan... Selvfølgelig så virker de naturtro farver også rigtig godt i vinteren. Der er mange her, som er godt repræsenteret i vinterhalvåret, især de lyserøde. Og noget med nogle kraftige farver på, det fungerer rigtig godt. Som I kan se nu her, så nærmer vi os det aller sidste lys for den her tur.
Og det har været en tur med noget blandet fiskeri, må man sige. Vi startede ud i lidt af de samme forhold, vi har nu, og havde nogle svære ørder. Vi mistede nogle stykker. Så kom vi over i nogle bølger, og der fandt vi nogle fisk og fik nogle fisk. Men altså så her det sidste spot, det var simpelthen fyldt med ålegræs, som gjorde, at vi ikke rigtig kunne affiske det optimalt. Så nu har vi faktisk søgt ind i noget fjord i stedet for, og prøver lige her til allersidst at se, om der ikke skulle gemme sig en fisk eller to her. Det er i hvert fald det sidste skud i bøssen, vi har. En svær dag med fuld knald på solen og ingen vind. Altså, det har jo været op mod 21 grader, og det er bare, altså, de der efterårsøder, de bliver bare sindssygt svære lige snart vi har de forhold her. Så vi håber på, at det kan lade sig gøre her til allersidst i hvert fald. Nu må vi se. Hvis vi skal prøve at kigge på det, vi har gået og fisket med i dag, så er det jo blandt andet stikpillerne her. Der kommer i nogle 16 grams versioner. Vi har 10 grundstandardfarver på vej, som der kommer her i løbet af efteråret. Det, der gør stikpillen rigtig fin, det er blandt andet, at vi har lagt en del af vægten ned i røven på den. Det vil sige, når du kaster den ud, så har du ikke et blink, der flakser rundt. Altså, så har du mere den der dart-pils-funktion. Og så river den altså bare noget lige ned i hjulet, når den kommer derud af. Udover det, så er den uhyggelig effektiv i spændstop. Altså, den snor virkelig om sin egen aktie og laver noget rigtig god bevægelse i vandet derude. Hvis man er til lidt mere kompakte blink, og måske det, man i daglig tale kalder mere profilavnsblink, så har vi kreeret sådan en her, Shooting Star. Det, der er det fede ved Shooting Star, udover at det er et profilblink, hvor også vægten er placeret bagi, det er, at vi har lavet sådan en form for S-form, der er centreret omkring sin egen akse. Nu bliver det en lille smule teknisk. Det betyder altså, at linen går igennem på midterpunktet, og resten her omkring, det drejer. Det gør, at når fisker den, så får den altså en bevægelse. Lidt som man kender fra de helt gamle wobbler, som har en flade på siden, så får der altså noget gang i vandet. Udover det, så er der også en rotation i spændstop. Og så har vi monteret dem her med plastikrør indeni. Og det har vi, fordi vi oplever nogle gange slid på linen, både i hvidmetal og alt muligt andet. Og det vil vi gerne undgå, så vi har monteret med plastikrør indeni. Og det gør det uhyggeligt effektivt til dine forfangsliner. Du oplever nærmest ikke slid. Vi har gået i dag og tjekket alt op. Der er ingen af os, der har haft noget, der ligner noget. Ikke engang nede i perlen. Nej. Det er altså fedt. Ja. Der er kun én ting tilbage, og det er simpelthen at sige tusind tak for i dag. Det var så fedt, I tunede ind her på en rigtig svær dag. Som de også sagde, vi står i slut september, start oktober, og vi burde have helt andre forhold her. Men humøret, det er højt her. Vi har nydt det rigtig meget. Jeg håber, I har nydt det, og husk, I kan finde alt grejet sammen med stikpillen, Shooting Star, samt de upcoming avn, der kommer meget snart, også fra 60 Lure. Det kan I finde inde på webshoppen, og det har vi linket nede i beskrivelsen. Tak fordi I så med, og vi ses forhåbentlig i en anden video.